Jeg har YouTube, og som jeg har lovet i sidste video, hvor jeg skulle drikke en hel hostler. Jeg har lige været over at købe en. Eller tage en fra mit værelse. Det må altså virkelig undskylde, fordi min telefon den faldt ud. Jeg finder mig på telefonen på grund af mit kamera, det går stykker. Så jeg har også sagt den gang, hvor jeg var ude på Tømballegård nede i Jernø. Så åbner vi den og drikker igen. 3, 2, 1, nu. Så er den færdig. Fuldstændig. Fuldstændig. Og jeg vil gerne sige hej. Nej, ja, det. Jeg må sige virkelig undskyld. Og i min næste video skal jeg... Hvad skal jeg nu? Jeg skal vise, hvor jeg fyrer min røgbombe. Og efter den skal jeg vise, hvor jeg fyrer min cranball. Hej.